Hallo og velkommen til en omgang Fortnite her med Team Skrald, som i dag består af Gen Proboy, Pokémon og Pinky. Og jeg har ikke spillet det et godt stykke tid. Jeg har simpelthen ikke haft tid. Der er så mange andre spil, som jeg også skal nå at spille for at lave videoer og sådan noget, så jeg ikke kunne nå det. Så jeg ved, der kom inkubationen, der kom, hvad hedder de der, jetpacks. Det var det, jeg ville sige. Og skal vi ikke bare se, om vi kan finde noget af det i dag? Startende med indkøbsvognene, det tror jeg er det nemmeste, ikke? Ja, der er også nogle i der plejer at være en i tomato. Tomato, potato. Hvor skal vi hen, venner? Skal vi bare lidt af hvert lidt før? Okay. Tomato Town? Er det der, vi går hen, eller hvad, siger I? Eller skal vi helt derover, hvor vi... Okay, vi tager det over. Vi tager vi tager det over. Der er langt. Der er rimelig langt derover. Der er så der er sikkert også 80 døde, når vi landede. Så vi hopper cirka over Dusty. Ja, det der i hvert fald er en rigtig brug plan, det er, hvis det er, vi lander nogenlunde sammen. Nej, men ikke når det er så langt væk, så tror jeg ikke. Så tror du ikke, der er andre, der synes, at det er der? Jeg har, lagt mærke, har I lagt mærke til noget? Gen Proboy, han er godt nok stille. Er du her, Emil? Ja. Emil, har du lagt mærke til, at det ikke er en stream? Ja. Så du skal ikke være stille. Åh, oh, det gør ikke noget, at han er lidt stille. Han plejer faktisk at larme rimelig meget, når jeg spiller Fortnite. Det var også rimelig dejligt. Nå. Okay, jeg tror, jeg hoppede det gode sted. Jeg er sådan pænt meget foran jer, så nu kan jeg hoppe ned, og så kan jeg dø, fordi der tilfældigvis var en anden, der har set. Det var Awesome Swig, der hoppede. Og så vil han... måske ned det samme sted. Jeg tror, når du livestreamer... Ja, det gør jeg jo ikke nu. Nu optager vi video. Ja, det vil jeg godt. Men når du livestreamer for eksempel Fortnite, så er der alle de streamsniper. Okay. Ah, det er ikke... Der er ikke som, jeg tror, det er ikke nogen store præstationer at streamsnipe eller noget her. Oh, nice. Der er jo en venter-ting. Bum, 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 bum. Jeg lader ude bag jer, så jeg håber, at man kigger stå på den dejlige lue. Så med blå pump og... Jamen, jeg har også en blå pump. Jeg har faktisk rigtig mange... Jeg har også en blå salt. Det har jeg så ikke. Jeg mangler lige noget salt noget. Skal jeg se. Nej, jeg har en blå pump. Svig, hoppe min jeep! Okay. Vi kan hoppe i min jeep. Ah! Ah, var den fed! Var den fed! Du kan godt hoppe i den. Nå, prøv at trykke på E på den. Nå, jeg så godt, det en, der stod noget med. E, passen der. Okay, så er vi klar. Hvad? Kommer du? Ja. Og jeg kan. Sådan der. Nå, vi skal nok... det ved jeg ikke, jeg tror bare, vi skal have alt det loot, vi kan, ikke? Hvordan ser det egentlig ud? Vi skal nok begynde også snart at begynde at flytte os, kan jeg se, for vi er rimelig langt. Vi er rimelig langt. Ja, man kommer hurtigere med indkøbsvognen, så jeg tager indkøbsvognen. Hvor står alt indkøbsvognen henne? Der står en her. Hvor? Okay, det er bare mig, der blinder. Så er Pinky tiden. Ah, Pinky! Kørevognsstjæleren Pinky. Ej, nej. Jamen, jeg tog min egen. Okay. Jeg er stadig går. Okay, er det bare... M? Prøv at trykke på M. M? Nej, ikke M. Ah, okay. Okay, så hvis man kører ned ad bakke, så kan man spare lidt på kræfterne. Man kan også danse op på den. Yeah, man! Vi danser. Vi er nogle dansemus. Weeha! Okay, det kunne være, at vi skulle have resten af holdet med os, egentlig. Ej, det... Nej, jeg kom lige for hende. Okay, vi har så travlt. Vi bliver garanteret nakket om et øjeblik, fordi at vi har mere travlt med at danse, end vi har med at spille. Hvorfor er det egentlig mig, der skal skubbe hele tiden? Du ved, jeg kan sidde i den. Det er meget fedt det her med, at man skal toast. Der er en til indkøbsvogn der. Hvad laver du, Pinky? Okay. Der er også nogen, der skyder her.
Der er fjender her. Seriøst, har I ikke noget shield endnu? Ja, jeg har ikke. Heller ikke. Vi har ingenting. Jeg kommer til hvor, dig. Hvorhen synes jeg har sådan. Så lader du mig bare være, Pinky. Seriøst. Okay, det. Vi skal stadigvæk venner. Stormen kommer. Stormen kommer. Stormen kommer. Jeg har 3 minutter. Nej, 30 sekunder. Der er 30 sekunder. Og så begynder den at forme sig. Ej, yeah. Der, det er rigtig nok, der er ikke 30 sekunder til, den er lige her. Men jeg tænker, vi... Hej, Emil. Vi i hvert fald lige skal... Hvad gør alle de her æbler? Det giver dig liv. Det kunne godt være, at vi skulle prøve at se, om vi kunne finde noget shield eller noget. Jeg har hvis du finder sådan nogle blå hvis du finder sådan nogle blå svampe, ikke? Svigt? Ja, ja. De giver dig 5 shield. Det er også noget nyt. Eller nyt og nyt. Det er gammelt. Okay. Det er gammelt. Ja, nu lader det er yngre end vandet og æble. Der har været folk her. Ja. Så er det bare mig og Emil der nede ved Dusty. Kommer du, Slyk? Ja, jeg kommer. Og jeg okay, Emil, har du set den der fight, der har været derop? Jeg kommer her. Vi er på tur til Bilka nu. Til Bilka? Ja, men fakta... Du kan se, det er måske mere en faktavogn, det her. Okay, jeg kan godt mærke, at jeg tager det ikke så seriøst lige det her spil her. Men det er fordi, jeg synes, det er lidt fjollet med indkøbsvogn, men det er også lidt sjovt. Og sjøst, der gik jeg galt. Kom så, Svig. Du kan godt slå ham Pinky der. Tidlig laver indkøbsvogn. Ja, indkøbsvogn race. Nej, jeg mistede min. Ej, det var nok synd for dig. Og oh, Charles, det er blevet skudt bagfra. Han løb okay. Bagfra. Han du blev shotgunnet. Ja. Okay, ja. De kommer bagfra, venner, så det gør ikke noget, hvis I hjælper lidt. Ja, men mig og Emil er også i fight. Jeg er lidt død. Okay. Løb, Pokemon! Jeg er så lowly nu. Okay, jeg kommer ind og redder jer. Det bliver jeg nødt til. Nu kommer Svig med de der... 5 HP. Okay, hvor er de henne? Ah, okay. Det går ikke så godt. Team Skrald, det går ikke så godt for Team Skrald. Haha, de kan ikke ramme mig, når der ramte de mig i numsen. Hvor er... Okay, nu er der kun også 2 tilbage, Emil. Er der flere herinde? Nej, det var mig. Okay, selvfølgelig er der ikke noget... Okay, hvem skyder vi på? Ikke nogen endnu. Okay. Svig, du skulle måske ikke gå for, og sådan noget. Du har så lidt HP. Hold op, jeg har ikke engang set, at jeg havde så lidt HP. Okay. Der står for mig, at du har en nød HP. Ja, jeg har 4 liv tilbage. Okay. Hvis der er noget som helst medic eller noget, der så... Der er bandage. Ja, jeg skal lige rolig nu. Rolig nu. Der er bag dig. Jeg banderer mig. Stormen kommer. Næste sommer. Næste sommer. Den har ikke hørt. Det var rimelig tæt på, det der. Jeg tror bare, vi skal væk herfra. Upsippe! Jeg er nede. Ej, mand. Okay, jeg er død. Vi kom på en vandmelons 11. plads. Ej. Det er bedre end endnu. Ikke så godt. Det er bedre end endnu. Vi er tilbage igen efter indkøbsvognens chancen. Så skal vi se, om vi måske kan blive klaret lidt bedre. Og vi lander i Snobby Shores, og forhåbentlig lander vi rimelig meget alene. Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg vælger at hoppe til sidst, fordi at det er det, jeg er god til. Og bide mig selv i bilen. Det skal en meget lidt rundt derhen, fordi man skal bare ud til enden af mappet. Måske er der ikke andre, der har den her plan her.
tror heller ikke, men jeg tror, jeg kan nå hen lægge på mit, til min lejlighed lige her. Okay, jeg var den, der sprang sidst, og alligevel så er det lige før, jeg tror, jeg er det, der lander først. Jeg tror, det er nyt først. Ej, så er det nyt først. Jeg er næsten ude i jorden. Sådan der, yes. Og vi kender huset, fordi er der et sted, jeg har landet mange gange, så er det her. Det er mit dips for det her hus her. Nå. Dip for det her hus. Det er ikke dip for det her hus op på bakken. Ikke bakke, bare snakke. Jamen, det tager du bare. Dip for hus. Sådan der. Rocket launcher. Nice. Jeg har lavet lige et hus til mig også. Ja, der er rimelig mange huse. Blå. Og lige vent. Jeg vil så sige, at det jo kan jo være meget fint med en rocket launcher. Ja, men... du kan. Jeg tager det hus. Jeg tager det hus, hvor min plet den er sat. Shield portion. Nice. Jeg mindre jeg dør. Okay, jeg åbner den her. Grøn pomp. Dejligt. Jeg kan ikke komme den vej op. Grøn tentacle. Dejligt. Åh, der var der noget hernede. Hvordan skal jeg komme op herfra? Jeg vil sige, du skal komme op derfra. Sådan der. Det kører bare. Også far, jeg skal have noget at skyde med, andet end en skødgun. Du har en rocket launcher. Ja, okay, men ud over en rocket launcher, jeg vil godt have noget, der ikke er en rocket launcher at skyde med. Har du et andet? Jeg har en normal pistol. Oh. Jeg sælger grønne pumps. Jeg har 3 grønne pumps. Jeg har også en grøn tag. Okay, jeg vil godt have en grøn pump, når det er. Du har gjort mit hus, du kan vej hen til. Jamen, jeg skal lige... Jeg var ikke på vej hen til... Hunting rifle. Okay, jeg kan godt begynde at droppe noget af det her. Svirk, jeg har en big shield til dig. Jeg skal den vej. Til gengæld har jeg rimelig meget ammo. Har jeg overhovedet lootet det herinde? Hvordan ser det ud? Vi skal lige holde øje med... Vi har en... Med stormen. Vi skal holde øje med stormen! Svirk, den grønne pump. Ja. Tak. Tak, siger vi. Jeg ved ikke, hvad er det her. Et eller andet, skal vi se engang. Sådan her. Nu kan jeg dobbelt pump, og så kan jeg bruge tag. Spik. Det skal jeg ikke bruge til noget. Ja. Spik. Ja. Tak. Jeg ved ikke, kan jeg bruge den her? Ja, det kan du. Ja, det kan jeg godt. Jeg kan aldrig huske. Nej, det er de små, jeg ikke kan bruge, når jeg først har taget en stor. Ja. Nice. Det er godt at have et hold. Hvem skyder på mig? Jeg skyder ikke. Jeg skyder, men jeg skyder. Jeg får nøje, mand. Jeg får nøje. Jeg kan ikke huske... den er sådan semi... Skal vi begynde at bevæge os? Der er alligevel et stykke. Hvad siger I andre? Er I med? Ja, det er nok fint. Emil? Mm? Er du med? En, der har noget andet end en shotgun, jeg godt kan få, fordi jeg har kun... Så hvis vi finder et til Big, så skal Pinky have det. Så er vi et squat med fyset. Jeg har til gengæld et medkit. Jeg har 2. Nice. Vi kunne sikkert også godt have fundet mere loot, da man, vi har 15 sekunder, så er der 2,5 minutter eller sådan noget. Ikke? Så vi må nok hellere bare komme afsted. Jeg tror, jeg har fundet en til lille hund. Der er 52 tilbage på mappet. Hvis der er en, der har noget andet end en shotgun, jeg godt kan få, fordi jeg har 3 shotguns. Ja, men det bruger jeg jo lidt selvagtigt. Jeg har Pinky, ikke ekstra. Hvis du kan bruge en assault rifle with scope, så kan jeg godt give dem. Vil du så have en grøn pump? Jamen, jeg har noget. Dropper den så bare? Ja. Okay. 240. Husk at holde øjne og ører åbne. Øjne og der er umiddelbart mulighed for, at der kan være noget loot i den her. Hvad har vi herinde? Det er noget grønt. Grønt eller en luremine.
Jeg troede, det var tov. Og der er kiste her. Hvad får svig? Hvad får svig? Jeg tager bandage med. Og hvordan kommer man op til det? Sådan der. Okay, der var ikke rigtig noget, jeg selv lige umiddelbart havde det vilde brug for her. Der er en slurp juice, hvis der er nogen, der mangler det. Pinky, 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 der er en slurp. Okay, Pinky, du må gerne få min assault rifle, fordi jeg fandt en skar. Okay. Pinky, der ligger en assault rifle herude til dig. Okay. Og jeg siger tiden. Vi har 1 minut og 30. Åh, er det jetpack eller hvad? Nej, det er de der hopblocks. Hopblocks? Okay, dem har jeg så ikke styr på. Det er også noget af det nye, som jeg ikke har meter styr på. Nej, men det, ja. De har været der i hele tiden. Nå. Eller ikke hele tiden, men altså... Nej, men jeg spiller det jo ikke så meget. Jeg bliver heller aldrig nogen som tro til det her, for jeg spiller det jo ikke voldsomt meget. Jeg har ikke tid til det, desværre. Jeg synes, det er mega sjovt spil, men det er ikke fordi, jeg får spillet det vildt meget. Men det er fint nok, Pokémon, at du hopper afsted. Du har bare ikke resten af holdet med dig. Nej, nej. Han dækker. Jeg ser nogen. Hvorhen? Jeg vil ikke skyde ned ved Tilde Towers. Eller? Jeg vil ikke skyde efter dem. Hvor man er lige bag os. Ja. Vi har en lille smule travlt nu. Vi har ikke. Jeg har mest. Ja, du har rimelig meget travlt, Emil. Og Emil, du har heldigvis medkits, når man kommer ud. Jeg ser ikke. Jeg ser de. Nu bliver jeg ikke. Nu dør Emil. Nej! Ikke endnu. Det. Okay, det er rimeligt. Det bliver close. Det er close call, det her. Emil, han dør. Okay, vi skal huske, og så vi kan nå Vi nåede ind der. Der er en, der er foran os. Jeg har øje på nogen her. Så du siger virkelig, at jeg dør på en lille? Nej. Jeg har ramt, og han er så 23. Ja, der er en ud på søen. Og også lidt lighter. Der er noget vand, og jeg. Ui, jeg ramte ham næsten. Ja, jeg har ramt. 23. Jeg har sgu en sniper, jeg kan sgu. Ja, det har jeg sgu også. Der er en virkelig stor fight lige her. Ja. Oi! Skal vi ikke bare sætte dem, du ser? Der er nogen lige foran os, drenge. Okay. Åh, mand. Så der var de bare. Eat this! Flanker. Hvad er det med dig, Pokemon? Ja, jeg er nok. Er der andre derovre? Jeg har noget nyt. Jeg har Bouncer. Men hvad? Den. Svig, jeg har noget nyt, vi også skal prøve. Okay, men vi skal videre. Ja. Kan jeg se? Et minut. Vi har masser af tid, Svig. Ja, vi kan også. Hvor mange? 29 tilbage. Det er ikke så tosset. Ikke så tosset, venner. Nej, det er der er teknisk set. Ja, jeg ved godt, at de 29 kan vi trække også. Der er 25, fordi det er de fire af dem er os, men... En, der har med ammunition, der kan få til min assault and scope. Det er jo bare assault. Der er stadig en kiste, Emil. Pinky, jeg har noget. Ja, vi skulle finde et sted, hvor vi var i dækning, før vi udleverer ammunition til hinanden. Det kunne også godt være, at jeg har rimelig meget ammo, undtagen til min rocket launcher. Ja. Men nu er vi safe for stormen i hvert fald. Okay, der bliver skudt tæt på os. Ja, det ved jeg ikke. Ude til højre et eller andet sted. Der er nogen lige her, fordi den kiste her, den var ikke åben lige før. Nu ved jeg bare ikke, hvor den er. Ja, jeg
jeg kigger. Der er en grøn assault rifle hvis herinde, hvis der er nogen, du skal bruge den. Okay, jeg smider min rocket launcher, den er skøn. Jeg vil hellere have den her. Hvad for en? Det er minigunnen. Det er lige mig. Stå og bare fyre bønner i rå mængder. Oh, er der nogen af jer, der har rocket? Så tog en... Oh, pas på. Du droppede en rocket launcher. Ja, jeg har ikke noget armor til den alligevel. Selv de har, jeg tror ikke, jeg har. Nej, det har jeg ikke. Så det kunne være lidt lige meget med at have den, ikke? Jeg har faktisk givet dem om nogen hele tiden. Skal vi bare se, om vi kan holde det også? Vi holder stedet her. Vi holder det indtil videre, i hvert fald indtil vi bliver nødt til ikke at holde det længere. Nu er det til, så til, så finder jeg nogen. Okay, der kommer ja, ikke lige nogen bare nu. Der er lastbil, 100... Er I hoppet ned, eller hvad? Nej, nogen gør. Jeg ved ikke. Lad os bare. Jeg prøver at komme op igen. Den ene blev skudt, jeg skudt for en gang. Ramt, og han skal mig også, jeg skal ikke dage nu, fordi nu er opdaget. Og vi har set død, og nu er sniper. Og hvad er det, du siger, Pinky? Du snakker konstant, så jeg forstår det ikke helt. Det er det, når man sidder og snakker med en, der har taleproblemer. Ja, men det er jo ikke, ikke så meget. Det er jo bare, bare være sikker på, om det... Okay, nu skal vi flytte os igen. Vi kan lige godt gøre det sådan forholdsvis hurtigt. Der er ingen grund til, at vi venter. Ja, nu skal jeg skal bare væk herfra, fordi der er nogen lige bag mig. Ja, det kan jeg se. Ja, der er 195. Der er nogen. Syd, 195. Hvad kan vi med det der? Kan vi bruge det til noget? Jamen, det er sådan en, du hopper højt med. Okay, lad os komme videre, tænker jeg. 1 minut og 14. Dem, der var efter os, de er ligesom lidt travlt også med at komme den her vej. Så lad os komme op i den nye cirkel, og så lad os lægge os i baghold. Jeg kan ikke når jeg kan komme op og flere... Hvem er det, vi mangler nu? Pinky, hvad laver du dernede? Jamen, jeg får hoppe noget nu. Okay, det var måske... Og der er også nogen op foran os. De bygger på huset deroppe. Yep. Hvad, skal vi skyde på det, eller hvad? Er vi i gang med at nakke på det, eller hvad? Det er min. Ja. De skyder på os. Ja, der kommer en lige ovenover. Bare skyde på deres byggeblok, så bare ødelægger der én turligt. Lad os skynde os derop. Der er fra mig. Au. 55. Der er en oppe på taget, 60. Okay, nu er vi godt spredt. Jeg blev pushet. Wow. Jeg kan ikke finde mit fucking... Jeg blev pushet lige om lidt, bare lige sikkert. Jeg er død. Der er også nu. Er det kun mig, der er det tilbage? Ja. Yes. Okay. Hvor er de henne, de banditter? Det ved du kan. Det ved du kan, for du super, men... Jeg ved ikke, hvor de er henne. Det kan, for du super, men der er del 6. 06. Inde i byen, eller ved 60. Nå, de er forsvundet heroppe fra, eller hvad? Nej, der er stadig nogen derovre. Der, lige der. Okay, jeg havde ikke det bedste våben, men en femteplads er vel bedre end ingenting, trods alt. Femteplads! Nå, men tak fordi jeg kiggede med, alle jer, der eventuelt har kigget med. Det var rigtig hyggeligt, og tak til jer tre, fordi I gad at være med til lige at køre en gang indkøbsvognsræs og se, om vi kunne gøre det lidt bedre end en elfteplads. Det kunne vi med en femteplads. Det var selvfølgelig ikke en førsteplads. Vi kan bedst lige wins, men ja, jeg er simpelthen for skrald, og det var Pinky også. Så sådan er det. Hvis I vil se mere Fortnite, så tryk på den der like-knap, og ellers bare have en awesome fed dag, og så ses vi alle sammen. Hej hej!